Larsen holder klar i slusen. Og så 35 Maria Bjørnkjær Asbjerg holder klar til opvarmning. Foregående rytter, Julie Rode. Lodret! Må vi rykke hen på aksen bagefter? En, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hun tog den for meget tilbage. Jeg er så lidt i tvivl om, hvor meget jeg skal holde ved ham, fordi han er jo relativt frisk i dag. At du godt kan se det lidt. Ja. Jeg tror det eneste jeg skal til. Ja. Jeg ved det godt. En fejlfri runde her til Mathilde Birk til 27,96 i anden fase. Start 41, Christian Petersen har fået startsignal. Start 42, Rikke Heinekling holder klar på banen. Og start 43, Karen Wollertsen må også komme med på banen og holde klar. Start 44, Esther.